God eftermiddag og velkommen til en lille video. Vi står her på Ethernet Summit standen, som er en scenestand, og hvor vi også har haft en Demonstration Box fase 2 afslutning af projektet, eller en fremvisning af projektet. Det som der er her, er at vi har udstyr på scener, som er udviklet under Højteknologifondens projekt, sammen med Applied Micros linjekort og pakkeprocessor. Så her kører der et 100 Gbit testsignal ind i Applied Micro, vi har det her, deres flatnok linjekort, og videre ind i pakkeprocessor. Og som man kan se herovre, så det kører det ganske fejl. Men vi kan selvfølgelig se, at hvis vi begynder at trække ind på interlock-interface, nu kommer jeg tilbage til efterfølgende, hvordan det præcis er skruet sammen, så vil man kunne se en voldsom forøgelse af fejlene. Det er det, som vi ser på testerne. Samtidig med, at man også kan se herovre på flatnok og på Spayborn-kortene, at der er en række fejl, der opstår. Som setup'et er, kan jeg starte med at vise her, at det Zenas test 100 Gbit tester kører ind i CPU-T chipsættet og videre over og ind kører over et interlock interface. Hvis vi ser på det på det mere protokolmæssigt synspunkt, så vil vi igen se her, at vi starter med at tage vores 100 Gbit signal. Det bliver kørt ned ind i flatnok på SPM linjekortet og bliver kørt over i et OCU 4 signal. Det kører så ind i det, der vi kalder DMA. Det er segmenteret. Det er ODU 4. Container bliver segmenteret ind til interlaken pakker, som så køres ud over det her interlaken interface. Og det var så det, vi tidligere kunne se. Det skaber voldsomme problemer. Nu fik jeg aldrig sat det før, og vi kan så se, at det hele bliver pænt holdt igen, når interlaken interface kommer op at køre. Det er sådan set den grundlæggende demonstration, der har været her. Der er også nogle andre demonstrationer, men det bliver for kompliceret at komme ind på her.